og så skal vi lige have Danny med op og stå bag ved os her. Og så er vi i gang med at sige glædelig jul. Glædelig jul, ja. Glædelig jul. Det er den 24. december, og vi sidder på terrassen og spiser frokost. Klokken er 20:02. Og vi har det bare hammerende godt. Det vi glæder os til, at vi nu skal i gang med at lave julemiddagen. Bagefter skal vi lige måske nå at komme i kirke, eller hvad? Ja, måske. Jeg er kirke klokken 6, og så når vi kommer hjem klokken 7, så spiser vi en dejlig julemiddag. Klokken 8 åbner gaver. Han lige bliver det nok, før vi skal lige synge julesang først, og så åbner vi gaver. Men vi savner jer jo. Savner jeg meget. Meget. Mm. Og vi vil meget gerne have, at I har været her. Men sådan er det ikke i år. Så må det blive en anden gang. Vi må bare komme herned. Hils Annas familie. Ja. Hils. Og have en rigtig, rigtig dejlig mange dag. Gange. Og hundene. Og hundene. Og alle sammen. Og kys til jer alle sammen for os. Vi snakkes. Ha' det godt så længe. Hej. Hej. Ved du slukke? Hej.